Ja, der skal vi læse søndagens tekst, som står i Matteus evangeliet og kapitel 14, vers 22-33. Og overskriften er, Jesus går på vandet. Og straks nødte han disciplene til at gå i båden og dreje forvejen for ham over til den andre side, mens han sendte folket fra sig. Da han havde sendt folket fra sig, gik han op i fjeldet for at være for sig selv og bede. Og da kvælden kom, var han der alene. Men båden var alt midt ude på søen, og den stampede hardt mod bølgerne, for vinden var imod. Men i den 4. nattevagt kom han til dem gående på søen. Da disciplene fik se ham, da han gik på søen, blev de slået af skræk og sagde, det er et spøgelse, og de skræk af rædsel. Men Jesus talte straks til dem og sagde, vær ved godt mod, det er mig. Frygt ikke. Der svarede Peter ham og sagde, Herre, er det dig, der bød mig at komme til dig på vandet? Han sagde, kom. Og Peter steg ud af båden og gik bort over vandet mod Jesus. Men da han så det vældige yværet, blev han ret, og han begyndte at synke. Der råbte han, Herre, frels mig. Jesus rakte straks hånden ud og greb tag i ham, og han sagde til ham, du lite troende, hvorfor tvilte du? Og da de steg op i båden, lagde stormen sig. Men de, som var i båden, kom og faldt ned for ham og sagde, sandelig, du er Guds søn. Lad os bede sammen. Hellige Far, dette var dine ord til os. Hellige os i sandheden. Dit ord er sandhed. Amen. Ja, det er familiemøde, så alle der barn kan gerne komme frem og sidde foran og gerne tage med mamma eller papa. Så skal vi tale lidt om teksten her. Ja, er der lyd i den her? Yes. Vi skal tale lidt om teksten her. Og jeg skal prøve at ikke sige for mange vanskelige danske ord, for der kan det være lidt vanskeligt for nogle af jer at forstå kanskje. Vi hører om Jesus, som har sendt sine discipler ud i båden på Galilæasøen, og så har han selv gået op i fjeldet for at bede, for det var nemlig også vigtigt for Jesus, dette med at bede til Gud. Og så sejler disciplene afsted på båden på Galilæasøen, og det er nat, og så sker det, at der kommer en stor storm midt ude på søen. Der er mye vind og store bølger på søen. Er der nogen af jer, som har prøvet at sejle på søen, og der kom en storm? Store bølger? Nej. Men det prøvede disciplene her, og de blev vældig ret. Og det er ikke mærkeligt, fordi det er nok ganske skummelt at opleve det, og kan nok også være farligt. Så vi kan tænke, at disciplene de følte sig vældig utrygge her i stormen midt på søen om natten. Og så er det, vi hører noget vældig mærkeligt. De ser en person, som kommer gående på vandet. Og disciplene, de tror først, at det er et spøgelse, som kommer gående. Og så bliver de vældig rette. Men så er det faktisk Jesus, som kommer gående til dem på vandet. Og Jesus han siger til dem, det er mig, frygt ikke.
Er der nogen af jer, som har prøvet at gå på vandet? Nej. Du har prøvet det. Jeg tror ikke helt på det. Hvad sker, hvis man prøver at gå på vandet? Man synker ned. Du har prøvet at gå på is. Der går det an. Men der var ingen is på Galilæasøen. Så vanligvis så vil man synke ned. Men Jesus, han kommer gående på vandet. Hvorfor kan man ikke gå på vandet? Det har at gøre med den måde, Gud har skabt verden på. At hvis et menneske går ud på vandet, så vil det begynde at synke ned. Likevel så hører vi altså, at Jesus går på vandet. Hvorfor kunne Jesus gå på vandet, når ikke vi kan gå på vandet? Fordi han er Guds søn. Han er Guds søn. Det er helt rigtigt. Jesus er et menneske, men han var samtidig Guds søn. Og så læser vi faktisk i Bibelen, at Jesus han var med, da Gud skabte verden. Så Jesus, som har været med til at skabe verden, han har også magt over den verden, som han selv har skabt. Og derfor kunne han gå på vandet. Så hører vi, at Peter spørger Jesus, om han kan komme ud til Jesus på vandet. Peter han er ofte rask til at sige akkurat det, han tænker. Kanskje nogle af jer også er raske til at sige det, der tænker. Og så viser han her, Peter, at han har tro på Jesus. Peter ved jo godt, at det ikke vanligvis går an at gå på vandet. Men han har tro på Jesus, at Jesus vil hjælpe ham. Men så ser vi også, at Peters tro den bliver svag. Og han begynder at tvivle. Og det sker, når han begynder at se på alle bølgerne og på yværet rundt ham, i stedet for at se på Jesus. Der kommer han til at tvivle og bliver ret. Peter ved, at han ikke selv kan gå på vandet. Og han ved, at bølgerne de er farlige. Og så synker han ned i vandet. For det er bare på grund af Jesu kraft, Peter kan gå på vandet. Det er bare, når han ser på Jesus, at han kan gå på vandet. Hvad gjorde Peter, når han blev ret? Husker der, hvad han gjorde? Hvad gjorde Peter, da han blev ret og begyndte at synke ned? Ja, han råbte til Jesus. Og det han råbte, det var, Herre, frels mig, råbte han. Herre, frels mig. Og da Peter råbte dette til Jesus, så rakte Jesus ud sin hånd og greb tak i Peters hånd og hjalp Peter. Og så sagde Jesus til Peter, du lite troende, hvorfor tvilte du? Og så hjalp Jesus Peter op i båden. Vi som er her i kirken i dag, vi tror også på Jesus, akkurat som Peter troede på Jesus. Vi tror, at Jesus hjælper os. Men nogle gange kan vi også komme til at tvivle, akkurat som Peter. Og det sker, når vi ser på alt det vanskelige rundt os, i stedet for at se på Jesus. Så glemmer vi nogle gange, at Jesus er med os, og at han har magt til at hjælpe os, og at han altid gerne vil hjælpe os. Kanskje også du har oplevet noget, som gjorde dig ret. Kanskje du har prøvet noget skymmelt, eller du har truffet nogle barn i barnehagen eller i skolen, som var stygge mod dig, og så blev du ret og begyndte at... Ja? Vil du sige noget? Ja. Nogle gange kan man træffe nogle børn, som gør noget dårligt med en, og så kan man blive vældig ret. Når vi bliver ret, så er det også vigtigt, at vi husker på Jesus, at han vil hjælpe os. Akkurat som Peter gjorde, at han råbte til Jesus for at få hjælp. Og så vil Jesus virkelig hjælpe os. Og det gælder også, når vi har gjort noget galt.
For Gud han vil jo, at vi altid skal være gode mod hverandre. Og det vil vi gerne være, men ofte så hænder det likevel, at vi ikke er så gode med hverandre, som vi skulle ønske at være. Nogle gange taler vi ikke fint til andre folk, eller vi deler ikke vores ting med andre, som Gud ønsker, vi skal dele vores ting. Vi gør mange ting, som vi ikke burde gøre, og det er fordi vi er syndere. Synden, det onde, det bor inde i os. Og når vi oplever at gøre noget ondt, så kan vi også mærke tvivl og frygt i hjertet. Og hvad skal vi da gøre? Jo, når du har gjort noget dårligt, når du har syndet, så får også du lov at komme til Jesus og bede ham om hjælp. Så kan du sige, Jesus, tilgiv mig for det gale, jeg har gjort. Og der vil Jesus tilgive dig. Jesus han siger en plads, den som kommer til mig, vil jeg slet ikke støte ud. Og det betyder, at Jesus han altid vil hjælpe den, som kommer til ham og beder ham om hjælp. Og at han altid vil tilgive den, som beder ham om tilgivelse. Så er det slik, at Jesus han tager ikke bort alt vanskeligt, som er i livet. Vi går som kristne også igennem mange vanskelige ting her i livet. Men Jesus han er med os midt i det vanskelige og hjælper os. Så har der kanskje hørt dette, at vi bliver frelst ved troen på Jesus. Er der nogen af jer, der har hørt det? Vi bliver frelst ved troen på Jesus. Hvad betyder det at blive frelst ved troen på Jesus? Jo, det betyder netop det, som vi har hørt om i teksten her i dag. Det betyder, at vi kommer til Jesus, og at vi lader ham hjælpe os og frelse os. Det er at blive frelst ved troen på Jesus. Og det kan du gerne huske på, når du oplever noget vanskeligt, eller når du falder i en synd og gør noget dårligt mod andre. At Jesus, ham har du altid lov at komme til, og så vil han hjælpe dig og tilgive dig. Jesus er Guds søn, som har al magt, til og med magt over bølgerne og havet, og magt over hele verden. Og han vil gerne hjælpe dig, fordi han elsker dig. Så er det bare at komme til ham med det, som er vanskeligt. Til slut så kan vi prøve sammen at sige disse ordene, som jeg nævnte før, som Jesus han sagde. Den, som kommer til mig, vil jeg slet ikke støte ud. Skal vi prøve at sige det sammen? Den, som kommer til mig, vil jeg slet ikke støte ud. Kan vi bede sammen. Ja, Herre Jesus, vi takker dig, at du er Guds søn, at du er vor Herre og frelser. Tak, at du har al magt i himmel og på jord. Tak, at vi kan komme til dig med alt, og du vil hjælpe os. Tak, at vi også kan komme til dig med vores synd, og du vil tilgive os. Tak, at du døde på korset for vores synder, og har taget alt vores skyld bort. Amen.